Jeg har jo været voldsom fan af det nye program fra DR, som hedder Operarejsen. Jeg har overhovedet intet forstand på opera, men det har været faktisk ret interessant at følge med i. Så nu sidder jeg så i Polen og tænker, gå ved om der er en opera her i Polen, som ikke koster 1 million, ligesom det koster hjemme i Danmark. Så derfor går man aldrig ind og se opera. Skal man have 2 billetter til den kongelige opera, sidde halvgodt, så koster det 2.000 kroner. Det er der jo ikke nogen, der betaler for det, hvis man ikke har bare en smule forstand på det. Og jeg har overhovedet ikke en smule forstand på det. Jeg har overhovedet ikke en skid forstand på det. Men, hvor man er, i aften skal jeg ind og se en opera i det polske, hvad hedder sådan noget? Det hedder nok ikke det kongelige. Jeg tror ikke, de har konger i Polen. Men i hvert fald op på slottet, der viser de Madame Butterfly i 3 akter, 3 timer. Det kan være, det bliver en meget, meget lang aften. Men det skal prøves af. Nu skal vi jo ind og se hvad hedder han? Jeg kan ikke engang huske, hvad han hedder, men ham, der har lavet den her Madame Butterfly. Og det er jo sådan, at i den Madame Butterfly, som vi skal se, der er en meget, meget populært nynnekor. Og det var lidt sjovt, fordi her forleden dag, der sad jeg med Casalina og sagde, prøv at se, hvad der kommer i fjernsynet. Det er nynnekoret Putins. Det er nok ikke Putin, der hedder. Hvad fanden hedder han? Det er rigtig meget. Han hedder... Det kunne godt være Putin. Det er jo bare ikke Putin, fordi han er jo så præsident i Rusland. Nå. Han hedder Puccini. Han har lavet noget, der hedder Nynnekoret. Eller i hvert fald i den, der Madame Butterfly. Og Katarina troede ikke på, at der var noget, der hedder Nynnekoret. Men det er der i dag. Og hvis det er, jeg lyder sådan lidt underligt, så er det fordi, jeg har fået nogle meget, meget voldsomme piller af min tandlæge, fordi jeg er blevet opereret ind i munden. Så det er ikke fordi, jeg må ikke drikke noget alkohol, så det er ikke taget noget alkohol. Jeg sidder bare nede i restauranten og spiser med et glas vand. Og ved kvarteret, så skal jeg ned på slottet. Det bliver fantastisk. Men det finder vi ud af, om det var, når jeg er færdig. Der er simpelthen ikke nogen enelse om, hvor jeg skulle gå hen her. Men operaen starter først om en halv time, så jeg finder vel ret. Hvad skal jeg jo have op? Det skal man. Specielt til Puccini, tror jeg. Og ikke Putin, som jeg sagde først. Det kunne godt være Putin, bare det ikke Puccini. Den er jo i 3 akter. Og den handler om... Hvad handler den om? Den handler om en eller anden butterfly, en japansk, kinesisk måske, og en dame, som møder en engelsk løjtnant under 1800 på Langbo, hvor England var, hvad hedder sådan noget, det kan jeg ikke lige huske. Men hun bliver forelsket, de får et barn, han tager hjem til England, han kommer tilbage med en ny kone, hun bliver lidt ked af det, og tager livet af sig selv. Det er nogenlunde det, vi skal igennem i dag. Men alligevel, hvis det er 3 timer, så må det blive udpenslet lidt umiddelbart. Så ja. Så sidder jeg klar. Det bliver lidt spændende det her. Du ved, hvor scenen er henne. Der er bare et stort hul ned til graven der. Og der er rimelig langt hen til scenen, hvis det er scenen, der er derhenne. Okay, det var så første akt. Det er lidt op ad bakke, det her. Operaen er på italiensk. Det vidste jeg godt. Oversættelsen er med polske undertekster og tyske undertekster. Det tog mig cirka en halv time for at finde ud af, at jeg troede, at det var fra 150 år siden, det her foregik. Det har jeg i hvert fald læst mig til. Jeg har gjort mit forarbejde, indtil jeg så tjeneren komme ind med en iPad. Så tænkte jeg, så er de nok moderniseret den lidt. Det var første akt. Det bliver langt, det her. Jeg tror altså kun, jeg holder til 1 akt til. Det eneste, jeg vil høre, det der nynnekor. Men det er meget moderne opera. Det bliver lidt langhåret, må jeg nok ærlig indrømme. Jeg kan se, der er nogen, der er gået. Jeg prøver at optage lidt i andet akt.
Ja, det var så andet akt. Du godeste, jeg er blevet forelsket. Hvor var det godt, jeg blev her. Det er helt sindssygt godt, det her. Jamen, det var lige før jeg tudede til sidst, og så kom der ud døde med en sommerfugl flyvende også. En rigtig sommerfugl. Men så var jeg så. Hende der, Madame Butterfly, der spiller hovedrollen, hun er ilder med hende med broen. Jeg fatter ikke en skid af, hvad hun synger. Jeg kan ikke læse det deroppe, fordi det er på tysk, og det er på polsk. Men for fanden var det godt. Jeg glæder mig vanvittigt til andet akt. Tredje akt, sgu da. Det bliver stort. Vi mangler stadig at høre nynnekoret. Jeg ved ikke rigtig, hvordan jeg skal overleve, at hun på et tidspunkt skal slås ihjel, eller slå sig selv ihjel i tredje akt. Det må være alt det der medicin, jeg får, der gør mig så... Hvad hedder sådan noget? Jeg ved ikke, hvad det hedder, for jeg kender det ikke. Det hedder sentimental, forresten. Det kunne jeg ikke lige huske. Det var så 3,5 timer opera. Jeg kan kun anbefale det. Det har været en fantastisk oplevelse. Andet akt var klart det bedste, og det dårligste var, at der ikke var noget nynnekor, som jeg havde set frem til at høre. Ellers var det alt i alt faktisk en imponerende oplevelse. Ja, tak for jer. Nu går jeg hjem igennem de polske mørke gader. Ja. Okay. Jeg slog klokken der lige.